blevet tid til at montere mine ærmer. Her der har jeg klippet hul. Inden jeg klippede hul, har jeg syet med min symaskine, så det hele ikke trævler op og går i stykker, og så skal jeg strikke den igen, fordi det tager 2 år, som vi godt er klar over. Anyway, samme har jeg gjort herover, så nu skal jeg bare klippe. Til de af jer, som er sådan lidt strikke interesseret, så er jeg ikke særlig strikkekyndig. Jeg kunne ikke finde noget på Nordic Mix sweateren med at sætte ærmer på, så nu vil jeg bare lige vise det. Jeg har selvfølgelig strikket de her masker, som jeg ikke ved hvad hedder, fordi så strikkekyndig er jeg, men hvor det ligesom er her, at der skal klippes op. Og så har jeg brugt min symaskine til at sy imellem anden og tredje maske i hver side. 1, 2, 3. Så midten er her. Det vil sige, at jeg har syet mellem 2 og 3. Jeg har syet her. Og så skal jeg klippe her. 1, 2, 3. Klippe her. Og der er syet her. Jeg ved ikke, om det giver mening for jer. Jeg ved heller ikke helt, om det giver mening for mig. Og jeg ved slet ikke, om det her det er rigtigt. Nu er det det her, jeg gør. Klippe, klippe, klippe. Det er lidt nervepirrende. Men altså, det er jo bare dyrt uld. Dyrt lammeuld. Who cares? Das was das. Skal vi lige prøve? Sidste gang jeg gjorde det her med den jeg havde strikket, der var det jo en fucking armor jeg tog på. Og når jeg har jo valgt at strikke sådan en lille kant herinde, det vil sige jeg har strikket en del ret. Jeg har strikket 4 ret, så har jeg strikket en vrang, som er den I ser her. Og så har jeg strikket en enkelt ret, og så er jeg gået i gang med mønstret. Eller det er jo så afslutningen, men den samlede i bunden. Så derfor så er den også sådan lidt trompetagtig. Og det tænker jeg kan blokke ud, og hvis ikke, så bliver sweateren sådan, som den er. Godt. Lad os prøve. Okay. Også lidt trompetagtigt herude. Lad os få ærmer på. Her kan I se de der mørkeblå sorte sting imellem anden og tredje maske, som jeg har syet. Og nu klipper jeg. Det jeg så har set med, når man skal have ærmer på. Jeg har prøvet YouTube lidt, fordi der er jo ikke en video til den her fucking sweater. Og det YouTube siger, basically det som Kimi Munkholm, tror jeg nok hun hedder. I kender hende, det er hende man altid kommer ind på, når man leder efter en eller anden strikkevideo. Hun har altid haft flotte negle og perfekte strikkeprøver og sådan noget. Det hun ligesom sagde, var at man skulle, håber jeg, at jeg gengiver det rigtigt, at man skulle montere ærmet i armhulen og i skulderen. Og så ligesom sy maskesting, adressesting. Det har jeg ikke lige helt fundet ud af faktisk. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal sy nu. Jeg tror bare, jeg kommer til at freestyle og syre en frem. Sådan. Ja. Jeg vælger lige at vende vrangen ud, fordi det er sådan, jeg har lært at sy i stof. For man får den pæneste kant udvendig, og alt det grimme gemmer sig inde på vrangsiden. Det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Så må I gøre, hvad I har lyst til. This is my ærme. Det sidder sådan her. Det vil sige, det er det undersiden. Det her, jeg har taget masker ind for at give det en lille smule konisk form. Jeg tror, det vi skal gøre, det er, vi har sweateren her på vrang, ærmet her på ret, og så stopper vi den ind i. Sådan her. Ja. Se nu der. Ja. Det tror jeg bliver godt, det her. Det er lidt. Okay. Det vil sige, nu har vi lige monteret den fast her. Så skal vi lige gøre det samme oppe i toppen. Så trækker vi, sådan så vi lige finder midten heroppe også. Syrer fast. Og så tager jeg også bare lige halvdelen, fordi så har jeg den anden halvdel til den anden side af ærmet. Swoop. Så er det placeret nu. Så nu tænker jeg bare, at jeg syr her. Og det jeg så lige skal være opmærksom på, det er, at de her 3 masker, som er de her, der markerer, hvor ærmegabet det skulle være, de skal jo ikke være synlige. Jeg skal jo sy imellem det, og det er altså, det skal sys på sådan der. Det her, det er de 3 masker, som jeg er pisse ligeglad med.
De skal ikke være synlige. Her begynder mønstret igen. Så jeg skal jo i princippet have syet det. Ej, det er så svært at vise jo. Men nu gør vi det bare. Sådan lidt Pippi Langstrømpe-agtigt. Jeg kan jo hele tiden se min række her. Og så går jeg bare ind i kanten her. I den der. Vel. Ja. Hvordan fanden gør man? Hvis der bare var nogen, der havde lavet den her video før mig. Så må jeg få mig fuldt den. Og så får jeg lige en lynhurtig fodnote her. Jeg har lige opdaget, at det måske egentlig er meget fedt at få foldet den her kant ind, mens at man syr, sådan så den ikke bare flapper sådan her, fordi det er mega irriterende. Altså, jeg bliver nødt til lige at tjekke det. Om det er noget, jeg kan være bekendt. Så måske fint nok ud. Vi fortsætter. Jeg har lige opdaget, at det måske egentlig er meget fedt at få foldet den her kant ind, mens at man syr, sådan så den ikke bare flapper sådan her, fordi det er mega irriterende. Nu er jeg begyndt at sy ind, så det cirka passer med den række der. Og så nu er jeg begyndt lige at tilpasse det til, at jeg vil sy ind i den maske her, som det for mig lige giver mening, at jeg skal sy ind i. Og ind i den næste maske, hvor det giver mening for mig. Og så tager jeg lige og syr på den anden side af de her stikkesting, jeg har lavet på symaskinen. Bare lige propper den ind et eller andet sted. Så det lige bliver foldet med rundt. Og så tror jeg ikke, at man skal stramme ret meget, når man syr. Jeg synes aldrig, at de siger i de der strikkevideoer, så skal I stramme sindssygt meget. Så det gør jeg ikke. Jeg strammer bare sådan en venlig strikkefasthed. Så krydser jeg lige bare fingre for, at det jeg ellers gør, kommer til at fungere. Det behøver ikke se så pænt ud, det er vrangsiden. Og jeg har som sagt været i gang med den her sweater i over et år. Jeg vil faktisk bare gerne have, at den bliver færdig nu. Ude af verden. Og det er jo perfekt, at jeg lige kan nå at bruge den måske en uge, inden sommersæsonen starter. Og så sejler jeg til Karibien. Og så får jeg aldrig brugt den, fordi der er det fucking sommer om vinteren. Også. Anyway, this is how I do it. Jeg synes i hvert fald, at det bliver okay sådan med at folde den ind her, i stedet for det her flapværk. Så det må jeg lige sy fast bagefter. Yep. Continue the good work. I med den. Så er vi lige for, at den får suget en masse vand. Jeg bruger den her sæbe, som I alle andre sikkert også bruger. Den skal nemlig ikke skylles ud. Det skulle være fint. Så får det lige mast rundt igen. Nu er det tid til at presse vandet ud af min sweater. Jeg har lagt sådan en håndklæde ud her, for jeg har lært, at det er sådan, man presser vandet ud af sin sweater. Så nu skal I se, hvordan jeg gør. Som I kan se, så har jeg jo ikke sådan sygt meget plads her, hvor jeg bor. Nu har jeg lige presset så meget vand ud, jeg lige kunne, indtil mine fingre blev trætte. Vand her. Så tager vi og ruller så stramt vi kan komme til. Presser. Presse, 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 rulle, rulle, presse. Den her. Det er lidt. Efter jeg har presset min sweater her, skal vi lige ud i det eneste rum, hvor det kan lade sig gøre for mig at nogenlunde blokke en sweater. Da, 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 da. Det bliver her. Lad os prøve. Og så er det altså tid til at få blokket den her i længder og tykkelser, skulle jeg til at sige, som den skal være, for at jeg er tilfreds. Jeg skal lige have et målebånd og lige finde ud af, hvad målene skal være. Ja, sådan her ser det så ud. Målt op, blokket, og nu har jeg lagt noget vægt på, fordi de der kanter, jeg har lavet, de er en lille smule skøre. Så